Efter mere end 10 års politisk pres er Dansk Tempo 100 per 1. juli endelig en realitet. Det er til glæde for rigtig mange danske campister. Vi har besøgt en af A+ mange synshaller for at se, om indførelsen af Tempo 100 allerede har givet en effekt, og om synshallerne nu har fået travlt med at godkende campingvogne. Det har vi, og det har vi i alle vores 140 synshaller, og det er jo kun godt. Det øger lidt op vores omsætning og gør en masse mennesker glade, når de skal på ferie nu her og kunne køre 100 km/t med deres campingvogn. Der har været rigtig mange forespørgelser på det igennem de sidste mange år. Hvornår kan vi få lov at køre 100 km/t i Danmark, ligesom vi nu må i Tyskland? Så nu kan de også køre 100 km/t ned til færgen og fortsætte på den anden side og køre 100 km/t ned igennem Tyskland. Jamen, kravene til campingvogne, der skal godkendes, det er, at der er krav til stabiliseringsanordningen, altså træktøjet, der er krav til dækkene, og der er krav til affjedringen. Og dækkravene, det er, at det skal være godkendt til mindst 120 km/t. De må være maks 6 år gamle, altså de skal være under 6 år gamle for at kunne blive godkendt til 100 km/t. Og så skal der være en ISO-kobling på, hvis bilen ikke har et specielt stabiliseringssystem. Så skal der være ISO-kobling på campingvognen, og så skal der være støddæmper på den. Den trækkende bil må ikke have en totalvægt større end 3500 kg, og den skal være udstyret med ABS-bremser. Det er kravet til bilen. Og så kan man så sige, at kravet til bilen, der er også nogle krav til bilens køreklarvægt. Det er i forhold til, hvor stor en campingvogn man kører. Så hvis campingvognen har en totalvægt på 1500 kg, så skal man også have en bil med en køreklarvægt på 1500 kg. Når nu man har dansk Tempo 100, hvad betyder det så helt nøjagtigt? Hvad er det, man må med det her klistermærke på campingvognen? Så må man køre 100 km/t på motorvejen, og du må køre 80 km/t på landevejen og 90 km/t på motortrafikvejen. Hvor du i dag må køre 80 km/t på motorvejen og 70 km/t på landevejen og motortrafikvejen. Med hensyn til dæk, kan man så selv aflæse, hvor gammel ens dæk er? Det kan man godt. Og der sidder sådan et lille, efter dotmærke er der lige sådan et lille felt, hvor der står uge og årstal, hvornår dækket er produceret. Der kan stå 1915, det vil sige, at det er produceret i uge 19, 2015. Altså når det er en campingvogn, så vil jeg foreslå, at man køber nogle dæk, som man kalder varevognsdæk, og de skal selvfølgelig være godkendt til mindst 120 km/t, når vi snakker tempo 100. Men nogle dæk, som ikke er så bløde i karkassen, som typisk radialdæk til en personbil, de skal godt godt være lidt kraftigere, så ligger campingvognen meget bedre, især når vi skal op og køre 100 km/t. Vi har på første dagen for Dansk Tempo 100 talt med nogle af de allerførste danskere, der har fået godkendt deres campingvogne. Men hvorfor er det netop de har valgt at få et Dansk Tempo 100? Det har jeg valgt for at køre lovligt her i Danmark. Vi har altid haft Tempo 100 i Tyskland, og det har fungeret rigtig godt der i Tyskland. Så det er faktisk de samme forhold, vi så kan få her i Danmark. Det er jeg rigtig glad for. Det er for at køre lovligt på motorvejene, og vi har en datter, der bor i Horsens, så vi kører rigtig meget på de danske motorveje. Og så kører vi også meget med aktive campister. Så derfor. Det er fordi, jeg er træt af lige at køre bag de der store lastbiler. Og så overhaler de også en, når jeg kun må køre 80 på motorvejen. Nu kan jeg overhale dem, og så kører de der 100. Ikke? Det laver stor scene for andre trafikanter. Hvis vi ligger med 70 km og 80 km på vejene her i Danmark, så det vil være det er en rigtig god ting, og så vi kan få lov at overhælde lastbilerne. Hvis nu man allerede har tysk Tempo 100 på sin campingvogn, kan man så bare automatisk fortsætte i Danmark? Så kan man ikke få lov til at køre 100 km/t i Danmark, uden man har været igennem en synshal i Danmark og fået den Tempo 100 godkendt. Og det er fordi, at i Danmark stiller vi krav om, når den bliver Tempo 100 godkendt, at den skal til periodisk syn 2 år efter, at den er godkendt til Tempo 100. Så kommer den til syn hvert andet år. Så den tyske Tempo 100 gælder ikke i Danmark. Den gælder kun i Tyskland. Og vi har tysk Tempo 100 og er glade for at campere. Vi camperer rigtig meget. Ja, det er jeg også. Så jeg kan overhale lastbiler nede i Tyskland, ikke? Vi vil så aldrig nogensinde køre 100, vi vil køre 90, 95. Det er, så føler vi, at det er mere sikkert. Og så kun i overhældningssituationer, så kan vi komme op på 100. Værsgo til lykke. Tak.